Der er aldrig et arrangement, der er ens. Det, den kunden har brug for, er ikke nødvendigvis det, kunden i morgen har brug for. I og med, at jeg har så meget erfaring, som jeg har, så kan jeg aflæse og kode de selskaber, jeg kommer til, og give dem på den måde en uforglemmelig aften. Kan du prøve at forklare sådan, hvad betyder musik egentlig for dig? Det betyder alt. Altså, jeg tænker på musik lige så snart jeg står op, og det er det sidste, jeg tænker på, inden jeg går i seng. Jeg sidder altid med en guitar i hånden, eller går hen på et klaver, eller sætter musik på. Jeg har altid musikken med mig på en eller anden måde, så det er bare så stor en del af mig og min identitet. Det er en mulighed at connecte med andre mennesker på. Det er en mulighed for at være kreativ og udforske det kreative aspekt. Og det giver mig livsglæde, det giver mig livskvalitet. Og jeg vil ikke kun være det, og jeg vil ikke bytte med noget andet. Hvad håber du, at mennesker de tager med sig hjem, efter at de har været ude og høre dig spille til et arrangement? Jeg håber, jeg har været med til at give dem en god aften. Jeg håber, jeg giver dem en oplevelse, som de kan se tilbage på efter mange år, hvor de også sidder og taler om, ej, hvor var det en god fest, ej, hvor var det noget godt musik. Og det er det vigtigste for mig. Det er simpelthen at give de kunder, der ringer til mig, det er at give dem en god oplevelse. At skabe den rigtige stemning til et arrangement, det betyder alt for mig. Jeg har rigtig mange antenner ude, når jeg er ude at spille. Selv hvis jeg sidder og spiller dinnerklaver, så mærker jeg meget efter stemning. Hvor meget kan den trække nu? Hvad skal vi nu have? Hvor meget skal jeg være tilbage lige nu? Hvad er der behov for nu? Skal vi skrue lidt mere op for lydniveauet? Skal vi have noget sang på lige nu? Er det helt andet repertoire, vi skal op og stå? Det er alt efter arrangementets karakter. Hvad gør en musikalsk oplevelse uforglemmelig? Jamen det er, at der er aldrig et arrangement, der er ens. Og jeg gør meget ud af at gøre noget for hver enkelte kunde. Fordi det, den kunden har brug for, er ikke nødvendigvis det, kunden i morgen har brug for. Så det, at jeg har spillet så mange år, som jeg har, det er, at jeg er i stand til at læse og afkode stemninger og de aftaler, man laver med kunden. Fordi det er sådan, jamen, nu spillede han lige den sang, jeg godt kunne lide, og det var den sang, jeg blev rørt af, da jeg hørte den med min mor eller min far, eller den sang, den betød meget for mig og min mand. Så det er meget forskelligt. Så det jeg kommer med, det er simpelthen, at i og med, at jeg har så meget erfaring, som jeg har, så kan jeg aflæse og kode de selskaber, jeg kommer til, og give dem på den måde en uforglemmelig aften. Hvad synes du, at mange de misforstår ved live-musik? Altså det her med, at der er nogen, der bare vælger at sætte noget på sin telefon, i stedet for at hyre en live-musiker? Det, at der rent faktisk sidder en og spiller på et instrument, det kan bare give noget nærvær og lukke op for nogle bestemte følelser. Altså man kan jo tit mærke det der med, at bare med en sætter sig ved et klaver, jamen så er du allerede rigtig god stemning. Og på den måde, så lægger jeg jo meget energi i det, fordi at hvis det er noget stille og roligt, jamen, så spiller jeg stille og roligt. Og jamen, skal det være festmusik, jamen, så spiller jeg jo selvfølgelig hårdere og hårdere, og så spiller jeg mere og mere til efter stemningen. Hvis jeg spiller et nummer, som er stille og roligt og meget rørende, så responderer folk jo også med, at de måske kan blive rørt af det. Og tilkendegiver, at de var glade for, at jeg spillede det nummer, fordi det rørte noget i dem. Hvorimod, hvis jeg spiller et nummer, der er gang i, så er det med til at skabe glæde, og folk bliver glade, og de får lyst til at danse, og det synes jeg er fantastisk. Så på den måde, så er live-musik også mange følelser, fordi at kontrasten er så forskellig på den måde, og man kan justere. Hvornår føler du, at du virkelig lykkes på et job? Det kan man mærke, altså når folk kommer hen og tilkendegiver, at de har haft en god aften, eller skriver til mig efterfølgende, fordi det har jeg også masser af kunder, der gør, så ved jeg, at jeg har gjort det godt. Og jeg kan mærke, at folk er glade, og jamen, der er bare god stemning, og de tilskynder mig, at musikken har været med til at bære meget af stemningen. Så ved jeg, at jeg har gjort det godt. Hvad betyder kvalitet for dig at levere en kvalitetsoplevelse? Kvaliteten, det er alfa og omega, og det er vægter rigtig meget, at det er en musiker, der spiller fysisk på et instrument, der er nærværende og spiller, alt efter stemning og behov. Det er det vigtigste for mig. Det er simpelthen at give de kunder, der ringer til mig, det er at give dem en god oplevelse og minder for livet.